Ja, det er Morten Svends. Ja, hej far. Ja. Hvad siger du? Nej, du skal sørge for at stoppe ordentligt ned i halshuggen, inden du udløser. Ja, helt ned. Ja. Hvad? Nej, blank øjne. Nej, det gør ingenting, hun får lidt blank øjne og åndedrætsbesvær. Det er helt normalt, ja. Ja. Ja, og ved du hvad, far, ellers så ringer du, ikke? Og så kommer jeg og hjælper. Ja, det er godt. Nå, 7:47. Du ser noget ud til at have lidt blank øjne der, hva'? Ja, det er godt nok. Ja, det er så. Morten? Ja? Hvem var det, du skulle til at sluge? Ja, hej Ella. Nej, det var bare far, der ringede. Ja, han havde lige lidt problemer med at få en ko til at sluge en gomagnet. Ja, du ved, det er sådan, så har man på sådan en rør, og så stikker man ned i halspåen, så den kommer ned i maven. Hvorfor da? Jeg har faktisk noget, jeg skal fortælle dig. Er du gravid igen nu? Jeg har da nærmere kigget på dig i den her uge. Nej, det er faktisk meget, meget værre end det. De har ringet ind fra Billund Kommune af. Der er ikke nogen dagplejepladser i Kvistgaard. Vi unge mennesker, vi får så mange børn herude, at der er ikke flere dagplejepladser, og de har skabt en flaskehals. Flaskehals, det er godt. Det er jo værre. Altså, det tror jeg faktisk godt, jeg kunne have en løsning på, det der, Ella. Altså, hvad nu, hvis vi laver sådan en insemineringsplan? Og hvordan tænker vi lige, vi skulle borgerskole det? Det har jeg jo en løsning på. Nu skal du lige se her, ikke? Så. Her har vi den her. Morten, hvad i alverden er det der? Det her? Ja. Jamen, det er da Werner Rahbeks gammel insemineringstavle. Ja. Den brugte han til at holde øje med, hvornår Lis hun var i brunst, og hvornår hun så skulle insemineres. Altså, inden for kvægavl, hvad kalder vi det? Løbes, ikke op? Ja. Han kalder det jo stolt for Lisses løbehjul. Men han har fandme heller aldrig haft god humor, ham, hvad? Det kan man sige. Ja, men skal jeg lige vise dig, hvordan det fungerer? Ja. Jamen, prøv at se, hvis nu vi siger, at det kunne være Sandra og Peter Lundsgaard, de er klar til nummer 3 her, ikke? Så bliver der insemineret her den 14. Det passer lige med lørdag i byfest. Og så har man ligesom, så markerer man det, og så kan man se her, ikke? Bum! 9 måneder senere, så er der baby. Ja. Altså, det er vældig, vældig smart, det der, Morten, men hvad gør man så, hvis der er nogen, som får tvillinger, ligesom Andreas og Trine? Tvillinger. Så tror jeg, vi gør det inden for kvægavlens verden, kalder, at vi lægger tomdage. Tomdage? Ja, tomdage. Ja, det er jo fordi, at man tilråder, at der går mellem 200 og 250 dage fra kælving til næste insemination af og. Så det er bare det, vi ligesom lægger ind der med tomdage. Ja. Så går der også en hel års tid inden Andreas han igen må på. Men det der med tomdage, det tænker jeg så ikke, det har slået igennem om i Josefine og Anker. Nej, men nu er Anker jo musiklærer og ikke biologilærer, så det tænker jeg klart det. Men der er jo en anden fordel ved det her, Ella, ikke? Hvis nu for eksempel, du har en gammel ko derhjemme, ja, eller en gammel kone også, som der har været gravid, ikke har været gravid selvfølgelig, har været gold i en længere stykke tid, men du godt vil have gjort gravid igen. Ja, det kunne være Tanja Rønhoff for eksempel. Ja. Hun er i hvert fald gammel. Ja. Og hun er jo lige blevet gift med Torben Jacobsen, og hvis nu han så gerne lige vil have hende i gang igen, ikke? Ja, okay. Så kan man også bruge verdens løbehjul til det. Okay. Ja. Man skal bare lige huske at holde øje med, om hun har sådan lidt blank øjne, og om der kommer klar slim ud af. Nej. Men sig mig en gang, Morten. Hvorfor står der Helle Schmidt her på tavlen, og så står der dit navn og Carstens navn. Alle dine søskende står her faktisk.
Og rigtig mange af byens unge mennesker står der. Der står Cecilie Jessen, Kasper Thorning, Dennis Toksvig og Christian Petersen. Christian Petersen? Det han står der. Ja, han er ikke ung længere. Nå, ja, men det ved jeg simpelthen ikke, eller men jeg tror, jeg kender en, der kan svare på det. Okay. Far, kan du ikke lige komme herind? Takle, nu siger du at komme herind, det kan jeg godt. Jeg skulle lige sol tyk billetter i øltelt fra i aften, så jeg var lige lidt forsinket. Det har jeg altid nogen, der kunne jo. Ja, men kunne du så det? Ja, det gik lidt. Men hvad er det dejligt, siger jeg unge mennesker? Ja. Hvad kan jeg så hjælpe? Og tak for hjælp med det med Nå, ja. Kan hun på slut? Ja. Men vi vil faktisk godt lige have en forklaring på det her. Hvorfor står mit navn og min søskens navn på den her tavle her? Det har ikke noget med at gøre der. Det har ikke noget med at gøre der. Det har det. Nej, men kan du da så forklare, hvem der har noget med at gøre? Ja, det kan jeg godt, fordi det til det her, det er jo sådan en slags, ret. Det er jo det, man kalder en god gensyn. Nej, det her, det er jo Venerabels gamle insemineringstavle. Og det var jo Venerabel, der sådan holdt styr og avl i mange år der her i by. Og det gjorde han jo, det gjorde han jo i, han startede i 70. Så jamen, det var jo meget af fisser og 90'er, han holdt styr det der. Fisser og 70'er? Ja. Ja, altså det er Venner, han holdt jo kyr der i, han startede jo vel i 77, og så holdt han jo det frem til i 2002, han holdt med kyr i, så han havde jo i fisser og 70'er jo. Når du mener 80'erne og 90'erne? Ja, det var godt, jeg sagde. Hvad? Nej. Ja, men for nu at vende tilbage til den her. Ja. Werner, han var jo sådan en slags insemineringsmafioso der tilbage i tiden. Og han jo ligesom styr over ærvel i fisk og sådan der, rent løbske. Ja, for eksempel ligesom Novo der til der plads i dagklæde og sådan noget. Og det foregik på den måde, at Werner han holdt jo sidst en styr over kvinder rundt i by, og så ringede han jo, det kunne være, han ringede til mig, tak, og så sagde han, ja Werner, jeg kan sige, at Helle, hun har sådan et blankt øjne, og der kommer klar til. Nej, det er jo. Ja, hun er ikke så interesseret i det der. Nej. Men det var i hvert fald til det, som Werners travle den på styr. Men sig mig en gang, Tage, hvorfor står der så 2025 Helle Schmidt kommer ud af goldningsperioden i dag? Står det? Står der. Og det er i dag? Ja. Nej. Helle, der sker en mirakel! Helle! Det er ked af det der, Morten. Nej, det havde jeg ikke brug for at høre. Nej, det ved jeg godt. Undskyld. Men Morten, hvorfor... jeg kan se, der er sådan en ledig hul i din plan. Har jeg ikke hørt? I din insemineringsplan. Der. Nå, ja. Jamen, det er da lige sådan en lille hul, jeg lige har lavet til dig og mig, Ella. Tænker du allerede, at vi skal have nummer 4? Jamen, Ella. Vi er simpelthen nødt til at holde os til Werners plan her, og altså ikke, at jeg tæller, men der er der tilfældigvis lige gået 232 dage, 14 timer, 23 minutter og 7 sekunder siden du kældte, så jeg kan også se, at du virkelig er irritabel og har lidt blanke øjne, så skulle vi lige gå ud og tjekke, om du er klar? Nej, Morten, nej. Jeg tænker, at jeg snakker med Werner om at komme ud af den her insemineringsplan, fordi så bliver jeg permanent gold, og du kan så blive ventetyr. Nej, ellers skulle vi ikke lige... Det synes jeg altså, det er ikke...